Happy New Year. How was the holiday, Lucas? It was good. What do you do? I was relaxing and yes. Man of Adam, 39 years old, head coach on the 17. I came to Brumby in the summer. This is my first 6 months over here. First day after 3 weeks, 3 weeks break is always a messy, because today you have a schedule, but today there are 6 games. We must find another date, because we know now when other teams go with tournaments abroad, you must start up again. You must talk with the players, new places in the dressing room, and there's always a mess. But that's a nice mess, and a lot of meetings to arrange everything. That everything runs very good after today. And then you come back over here, and then you see the guys for the first time. And that's always nice to see them, how the reaction is, and how the holiday, and to wish them Happy New Year, the smile, but also the energy what you feel again in the locker room. You saw the program in SEP. We have a lot of tests. Yeah, we start with the in the physio space. Then you have a break. Then you can get grab some lunch or bread with you. Then we have here a meeting about the preseason, about the style of play. And after that, you have the test in the hall, the yo-yo test. Ja, men mit navn det er Bennett. Jeg er 26 år, kommer oprindeligt fra Tyskland og har her en super spændende stilling som fysiotræner for Brøndby Akademi Masterclass fra U19 og ned til U13, hvor jeg har hovedansvaret for den fysiske træning. De har haft 3 ugers fri. Første uge komplet, fuldstændig fri i forhold til ikke at lave noget fysisk, men det er også en mental afkobling fra at være fodboldspiller. Og så har jeg fået noget program med hjem, både noget løbeprogram individuelt og noget individualiseret styrkeprogram. Og så møder de ind her i dag, hvor vi skal have alle spillerne fra U15 til U19 igennem nogle antropometriske målinger, det vil sige noget omkring vægt og højde, fordi der skal rigtig meget med unge spillere, især når de resulterer og har fri fra fodbolden. Og så kommer de igennem noget hop, altså noget counter movement jump, for at måle deres eksplosivitet, deres power fra underekstremiteten. Jakob, hvad var det til? Wisman. Det er vigtigt. Nu var han. Jeg står til toppen. Kom så. Hvad var det? 35,5. Godt. 39,1. Og bagefter har vi også noget løb. Den klassiske jojo-test, eller bip-test, som vi også kalder det. Hvor vi så måler deres tilstand efter at have været på ferie. Og så på baggrund af den kan vi så justere selve træning i løbet af de næste par uger. Kan du tage mig op? Har du lavet op? Ja. Sig lige, hvad? Har vi et hvad sagde jeg? Hvad fik du? Hoppe. Ja, kom ind. Hvad fik du, Flo? 41,2. Every day is tactical, because we combine the physical parts a lot with the tactical, because then the players really knows what we want, and the behavior and the discipline and the intensity. This is about planning the training and the structure we make for 19 makes influence on 17 and that influence on 15 and 14 and so on. That's why we're taking these meetings together with the coaches, so we can organize in what direction we're going about. But for me, it's every game it's the same. We don't watch a lot to the other team. We want to improve our style of play, and they must bring it every game, and every game a little bit more, every game longer, every game harder, every game faster, every game more secure in the passing. So, and that's what we try to also ask the players from themselves. It's not always do it for us, but the players must be talk with together from, okay, how are we going to make the plus? So what I want us now is to talk a little bit about how we're going to organize that, and we're also going to talk about players, who should be
playing and training with which groups and so on. I og med at vores spillestil er meget, meget aggressiv, for eksempel i presset, så er det jo selvfølgelig nogle fysiske krav, som spillerne skal kunne besidde, som vi også introducerer dem for i preseason, angående for eksempel høj intensimeter på en fullback for eksempel. Så er det selvfølgelig noget, vi gerne vil træne den specifikke spiller til at kunne gøre også i kamp. Og det er selvfølgelig noget, vi følger igennem vores træningsmonitorering med GPS-data, så han kan blive forberedt på de aktioner, han skal have i kampen, for eksempel. Nej, eller arm? Ja. Arm? Ja. Arm? Ja. Arm? Ja. Jeg er nok uenig. Jeg har egentlig været der så lang tid til. Hvad er klokken? Vi skal være der 14. Det er om 5 minutter. Det er 5 minutter. Det er jo så det kommer. Ja. Alle sammen? Ja. Jeg siger du? Jeg er godt tilfældet, at der er 20. Det er ikke meget. Jeg har lavet en... Ja, jeg har lavet en... Jeg har lavet en... Nede i det her lokale, jeg har ikke været ude at vange. Hvem er du? Skal du ud og blive? Yeah, I know 3 weeks ago I was happy it was holiday, because it is also when you come abroad to talk everyday English, everything is new. The first week I was really tired in Holland, I was sleep a lot, and after the second week, yeah, you want to be back on the pitch. And of course it's always hard to leave my family in Holland, but now I'm hungry to go back on the pitch and go train with the guys. Endelig er jeg kommet i gang igen. Det er selvfølgelig også altid sådan en off-season for os, hvor vi blandt andet planlægger, men også lige kobler af. Så vi glæder os sindssygt meget at komme i gang igen. Alle træner omkring spilleren, og det gør spillerne sikkert også, fordi de savner selvfølgelig at være fodboldspiller, spille det, de elsker at gøre. Så det bliver en spændende dag, hvor vi blandt andet tester dem, men også bare på det individuelle. Altså bare have det sjovt igen, både hernede, nede i omklædningen, ude på banerne. Det bliver en god dag og en god periode også for spillerne, men også staben. Talmæssigt, rent statistik, der har størst sandsynlighed for at få det sidste. Ved at trække ind, så er det flattet. Det er ikke fordi, du er hver gang, men det er mere et redskab. Jeg tror, vi begynder at lege lidt med. Jamen, det er egentlig bare at møde i skole og lave det, og så plejer der at ligge et træningspas. Det kan også være det, vi gør først, men der så er det bare at møde ned i kælderen, træne, tilbage i skole, og så afhænge lidt af dagen, men så er der træning igen. Mit navn det er Valdemar Bjergfeldt. Jeg er højre bak, og så er jeg anfører på Brøndby U17. Jeg vil selvfølgelig starte lidt hårdt ud, hvis vi skal komme tilbage i god form. Men jeg føler egentlig, at vi træner ret godt og arbejder også godt hen mod min første sæsonkamp. Jeg har fokus på at komme i god form og så tage lidt mere ansvar. Kommunikere lidt mere. Det jeg egentlig gerne vil vise jer i dag, det er lidt på vores indlægsspil. Også lidt hvordan at vi kan være mere effektive, når vi laver et indlæg. Og hvordan forskellige områder på banen, de rent faktisk kan give mere gevinst, altså om vi kommer til en afslutning eller ej. Ja, mit navn det er Carl Emil, jeg er analytiker, og jeg er 24 år gammel. Jamen, i dag der handlede det meget om at kunne vise noget data og noget klip på deres indlægsspil, specielt baksene, hvor vi har fokus på det. Der hvor der kommer flest assist og afslutninger i en fodboldkamp, det er assist zonerne her for de gule, og så er det herinde for midten, hvor vi afslutter. Kigger generelt se for ligaerne rundt omkring, så skal vi prøve at komme ind på de gule, og afslutte ved tæet. Giver mening, ikke? Og præsentere dem for en ikke en bedre måde, men måske en anden måde at komme i feltet på, og der bagefter udføre et indlæg til en højere chance eller et mål for den sags skyld. Det gør vi selvfølgelig på baggrund af data, vi henter ind udefra, igennem Y-Scout, men også igennem, hvor vi prøver at sammenligne os med andre hold, så vi gerne vil ligne ligesom ja, Leipzig eller Salzburg. Og så på den måde, så kan vi så forhåbentlig hjælpe drengene med deres spil, og så i den her case, så var det så indlæg med baksene. Men kigger på jeres indlæg, så lidt bredere. Hvor vi kunne godt tænke at få jer lidt mere ind i det. Og vi havde fokus på indlæg fra baks i hvert fald. Og hvad vi vil forsøge at ramme, når vi kommer op omkring feltet. Og gerne ind i den her assist-zone, som er i siden af feltet. Jamen, så kan vi selvfølgelig arbejde med det til træning. Når vi kommer i de situationer, så
prøve på at ramme de ting, vi har snakket om til møderne, og på den måde forbedre os. Jeg laver da mine afleveringer, men alt sådan noget som lektier og sådan noget, det er jeg dårlig til. Så jeg møder op, laver de fleste afleveringer, og så er det det. Det er ikke det helt store for mig. Hvor mange berøringer? 3. Ja, vi brugte 3. Hvad skete der med tempo i spillet? Stå. Ja, det går stå. Det sekund, vi får på den her, det er helt korrekt i den gule sidste zone. Lad os se, om vi kan stå den. Hvorhen, tror I? I foran målmand. Ja, lige præcis. Foran målmand. I tid. Hvor i stedet for cutbacket nogle gange, top for første gang, bare klassen derind. Så tror jeg, så giver det mere gevinst. En almindelig dag, det vil typisk være møder med trænerteamet. Det kan være alt fra U15 op til U19. Hvor at i dag for eksempel, der havde jeg møde med U19 om deres angrebsspil. Hvor jeg sad sammen med Kasper Lorentzen og gennemgik noget, klippe noget data. Og der bagefter kunne vi så begynde at gennemskue den nye vinkel, vi skulle prøve at angribe på til de næste 13 kampe i sæsonen. Så er jeg også meget ind over de forskellige møder, vi har med Bjørn og noget andet på det taktiske plan. Hvad vej bevæger masterklasser? Hvad form for spillestil praktiserer vi? Hvad for nogle tendenser ser vi på 14 op til 19 niveau? Er der nogle differentieringer? Ser vi vores 15 hold, de møder en anden type modstander end vores 17 hold? Og så hjælper jeg selvfølgelig også med, hvis der skal være videooptag i træning, og så klippe det sammen til spillere eller trænerstab, til så efterfølgende, så kan vi gennemgå de træningspunkter, vi nu har aftalt. Hvor er det, vi modtager bolden hen nu? Udforfældet. Ja, udforfældet, ja. Så allerede nu til næste kamp, hvor kan vi så prøve at modtage den så næste? Ja, bare træk dig ind. Ja, vær progressiv med at komme derind. Det er også vores job, kan man sige. Så hvis ikke at vi er forberedte på, hvad der skal ske, og så er det også svært for os at udvikle os. Men nu er det jo noget, vi alle kan lide, og jeg tror, at de fleste sidder og kigger deres egen kampe og deres egen clips. Og vi vil selvfølgelig også gerne forbedre os bedst muligt. Så de lektier, dem tror jeg, de fleste har nemt ved at lave. Der er god harmoni, og det pendler også igennem overgangen. Jeg synes, der bliver snakket godt på tværs. Især i omklædningen. Det er der skal være plads til, at man kan snakke om alt muligt andet, end hvad der bliver snakket om i skole og derhjemme. Noget af det, som jeg tror, man skal være skarp på, specielt som analytiker, det er, at man skal hele tiden vide, hvad er næste skridt i noget. Så når man kigger på side case, man kigger på 15 fodbold, skal vi være skarp på, jamen, hvad er næste skridt? Det er jo 17. Hvordan skal jo 17 fodbold se ud? Så man skal hele tiden være nysgerrig på, hvad er næste skridt for de her drenges uddannelse på banen? Hvad form for fodbold bliver der praktiseret? Så når jeg skal prøve at gennemskue det store spørgsmål, der hedder, hvordan kommer fodbold til at se ud om 10 år? Så handler det meget om at se på de tendenser og de trends, der udvikler sig nu, og så på baggrund af det kunne udvikle sig nogle redskaber, som spillerne så kan bruge til at kunne lykkes i det miljø. Jeg håber bare på at kunne vise mig frem, og også på U19. Så skal vi selvfølgelig gå efter at vinde mesterskabet på U17, og det er det, vi går efter. Holm, det kan vi ikke acceptere. Vi kan godt acceptere, at du bliver sat, det er ikke noget problem. Men vi kan ikke acceptere, at du lunder i backtracking. Hvis du bliver sat, du sprinter dem ned, og du er lige hælde på ham, og du måske ikke kommer til at lige ramme ham. Jeg hedder Victor Kønte, jeg er 29 år gammel. Jeg er assistenttræner på U17 i Brøndby Masterclass, og så har jeg en rolle i vores analyseafdeling. So I make only one change in the training. Then we do this. We play 8 against 6, then you can press with your 6. Yeah. Now I have to build up. So it's the 6, it's who's the 10? Esko? Esko. Yes. So Daniel on 6. Jakob. Gusto. Why then on 6? Why not the... We must also see him on the 6. If Jakob not can play in the competition, then we need another 6. So Jakob on left 8? Ja. Yeah. Okay, yes. Vi starter altid med lige at gennemgå træningen. Vi gennemgår den dagen før, eller det vil sige tirsdag her. Og så gennemgår vi de ændringer, der er i forhold til, nogle er syge, nogle er blevet skadet, nogle er med U19 osv. Så får vi lige styr på detaljerne i træningen. Og så, ja, så viser vi en video. Og så går vi ud og træner. Magnus still injured. Hamad is 19. Valdemar is 19. Lukas is 19. And what about Victor? Victor can train whole training. So this morning, couldn't we come in and then we do the finishing touch. And for example, we get some message yesterday that or this morning that we must change with players who are not there or sick or something. So we're preparing the training with the finishing touch. On Thursday, we always use a lot of clips.
from our style of play. So we talked about this. If this passes, yeah, he must full press on the guy. So the question is, if we should do something with it, like rings, or we just should explain? Yeah, I think it's fine. I think the first two clips, you must be very strict on how we want to do it, exactly. Yeah. And then the third and fourth clip, ask them and let them talk from okay. Yeah. How to see it then? Første spørgsmål til jer, det er, kan vi godt acceptere den der bold, der bliver spillet herud? Og når vi så, det kan vi godt. Når de så spiller derud, så er det helt fint, vi presser dem ind i banen igen. Når de spiller den bold der, hvad kalder vi det? Hvad? Ja, presbolden, det er fælden, ikke? Det er der, vi skal tage den. Så lige nu der forventer vi reaktionen fra Esko, fra Nilas, fra Ambek på ham der. Nu skal vi have den bold, og det er sprint, og det er fuld smadder, og det er aggressiv. Han kommer ikke ud derfra. I can tell a lot of good words about Gunde, because he's just a good trainer. And that's also exciting for me to battle with. So we battle each other, and he always giving his opinion. Han er en virkelig god trainer. Jeg tror faktisk, at han er, det er også forkert at sige undervurderet, fordi det er han ikke, men han er sådan en, han er så dygtig på ledelse og på samtaler med stab og med spillere, at alt det der sådan centrale, altså fagligheden, den bliver sådan, den får han bare lagt ind. Altså hvis det giver mening, den sørger han for hele tiden er der, men han har ikke sådan et behov for at stå og sige et eller andet fancy. We think we can get more balls in the press. We press with not always on high intensity, but we try to do it on intensity, but we don't get a lot of the balls where we want the ball. That we're going to discuss. That we're also going to train. And we can also use it for Saturday against us, to train in the game. Ja, så jeg kom tilbage til Brøndby i sommer, hvor jeg har været 3 år på Køge i sådan en lille mellemtid der. Starter som ny i det her, sammen med Menno, som jo er rigtig ny i det her. Og det er klart, at der var noget tid i starten, hvor vi skulle finde hinanden, og hvor vi skulle finde ud af, hvordan hænger stedet sammen nu. Men den overgang var virkelig kort, synes jeg. Og jeg tror, det handler meget om det tilfældige i, at Menno og jeg, vi har en god kemi, altså vi har det sjovt, og vi har det godt sammen, og det betyder, at vi lynhurtigt fandt hinanden, og lynhurtigt fandt ud af, jamen altså, hvordan er det, vi gerne vil gøre tingene. Og det er også nemmere for os at være ærlige over for hinanden og sige, det her kan jeg, det her kan jeg ikke, og det her vil jeg gerne have, du gøre, men også være uenige om ting og bare snakke om det. Det synes jeg er nemt, fordi vi har det så godt sammen. I think we must save this for maybe when we also talk about because we have clips about build-up that you want to do Friday. Okay, I can also use them in the third man play. Exactly, that's what I mean. We'll bring it to tomorrow. We struggle a little bit with the pressing. We have we press high, and we get also a lot of balls, but not on the position where we want the ball. If we can get the ball higher on the pitch, then we're also closer to the goal of the opponents. So if we get them higher, we are close to the goal, maybe we can score earlier. A couple of things of these clips, what we talk, we can show them now before the training, because then they can add it in the training. Ja, altså i dag, eller den sidste periode her, har vi meget fokus på presset, fordi vi synes, vi har haft lidt udfordringer. Vi råber bolden, men vi råber ikke, hvor vi gerne vil, og det har vi snakket med Carl om, vores analytiker. Så det handlede om, hvordan vi presser, hvor vores presfælder skal være. Det var video fra Malmø, hvor vi kunne se, at vi har de her udfordringer. Og det var så, det viste vi dem, og så prøvede vi at sætte den situation op, som den ser ud i kampen, og tage den med direkte ud. Så øvelsen, vi lavede, skulle gerne ligne klippene, vi så, sådan at drengene kunne genkende det. Og det skal vi forhåbentlig så kunne tage og vise dem klip fra på lørdag i Hamborg, hvor vi kan sige, okay, der var den, hvis vi har gjort det godt. I like this. Yeah, it's nice. This is football. You see, in the morning, we use also time to are between the guys in the dressing room, in the gym, to small talks with players. We had a clip from an under 15 player who joins us. We get a short time with him to sit, to watch, to talk with him. And we also want to feel the energy in the dressing room. I think that's a quality from both of us to be have a close connection with the players, and the dressing room is a good place to be there with them. And we use that time. See what he do after pass? He runs through the ball. He runs too much. Look, if he stays over here, then he can get the ball back and play again.
that's what you must work on with him. Yeah. Men hvis I ikke sprinter i pres, hvis I er for forsigtige, så risikerer vi, at de bare kan spille den ind på ham, bliver nede, og så kan de beholde bolden. Det vi ender med her, det er at erobre bolden derude. Og det er jo okay. Og det er det, vi tit ser. Vi ser, at det her det er okay. Og det er også det, vi har set meget i ligaen. Altså, det er jo ikke dårligt. Vi får fat i bolden, og de får ikke spillet sig igennem. Men det er ikke godt. Vi viser lidt video for drengene omkring den kamp, som vi lige har spillet, omkring vores spillestil. Meget fokus på os selv. Og så går vi gerne ud og træner det, som vi har vist dem. Alle baller her! Vi forsamler alle baller, forsamlen! Alle baller! Forsamlen nu. Forsamlen. That's only people who forsamlen. Okay. Just samle. Forsamlen. No, not for. Samles. Samles? Yes. Samle bolden. Samle bolden. Yes. Samle bolden. Samle bolden. Hey, today in the training, the focus we talk about is the press. I always want to see the same principles back in third man play. Everyone in the movement and you, first touch in the movement. Your first touch used to play yourself free under the press. That's always what we want to see back. But in the games, the high intensity in pressing, in make the pressing trap, but also in connection, talk to each other, bring it back to the in the training sessions. It must be normal. It must be a standard. Okay. Rasmus, play. And again, come high speed. Fast play, come, hop, tick, up, no, and go, and up. Jeg tror, du tænker for meget over, at også, altså prøve at lukke begge. Du behøver ikke at få fat i den bold. Bare sørg for, at de kommer ind af, og så at du kan være tæt på. Ja. Fordi de andre er herinde. Men nu er det sådan tredje gang i træk, de får den udenom der. Ja, men det er også nok ind her, hvis du så går den højere. Så ja. Er bare touchet ind. Og det er der, Dagen skal komme. Og det er der, jeg skulle komme. Og det er der, Viggo skal komme. Det er det, vores fælde er. Men det er bare, hvis vi sætter det hele op til det, og de så spiller ud, så er vi i problemer, ikke? Again, come. Yeah, I want to have leaders over there who yellow. You must, hey, Ere Messiah, you must think about that you play in a stadium with 28,000 people. They must hear you that we want to go up. Det er klart, at det primært er Menno, som er ansvarlig eller er på, men Menno er også god til at sige, at nu er det mig, der har den. For eksempel i dag var det primært mig, der var på i forhold til presset, fordi det er noget, jeg har arbejdet med, noget, jeg har fundet klip på. Og så var det jo mig, der egentlig var hovedansvarlig for det, vi skulle igennem. Hvor man nu så har den anden del, altså i forhold til opbygningsspillet, for at så gøre det svært for mig. Så vi ikke bare spiller derhen, hvor jeg gerne vil have, men prøver at ødelægge det en lille smule. Godt arbejde! If you take the training and the clips today with us to Saturday. 3 points. Ah, that was 3 points. After the training, we talk with some guys when we walk back because you know the distance to the pitch is big, or we evaluate the training together, and then we prepare the training for this afternoon. Warm up, yes, 4 against 4 with 2 moments, what we always do with the flying chains. Yeah. Then the set piece is your game. In game, yeah. Yeah, and then we end with the penalties. So we finally do a Friday training again. Yeah. That's nice. Yes. Og efterfølgende så handler det meget om, hvad der skal ske i weekenden. Det handler meget om fredag, så vi har nogle forskellige møder, men nu er til noget weekendens holdmøde omkring, hvordan ser det ud på de forskellige årgange. And then Saturday it's game day, and now Saturday we play against HSV, and we don't know much about the opponent, but also what I really say, we are really busy to improve our style and play, and it doesn't matter against who we play, because we are Brøndby. Jeg hedder Jakob Wismann. Jeg spiller midtbanen på U17 Brøndby. En fed stemning. Altså, man kommer altid i omklædningsrummet før træning, så er der musik på, og i styrkerummet er der altid meget høj musik og godt humør til træning. Fede omgivelser, gode trænere. Today we go out in the afternoon with the striker. We have the striker training, Kunde Mi. Angribertræning torsdag, hvor vi sådan kigger lidt på afslutninger hos angriberne og helt specifikt går ned i detaljen, og de skal have en hel masse afslutninger. We're gonna shoot on the goal. Because we want to make goals, you get targets, you get feeling, go with the goals, and use it.
control your shooting around the box. Make goals. Jakob har spillet sekser meget, men vi kunne også godt tænke os at se Daniel på sekseren. Samtidig med, at vi godt kunne tænke os at se Jakob lidt længere fremme, hvor han måske havde lidt mere frihed i spillet. Kom lidt længere med frem, kunne prøve at skabe lidt mere på sidste tredjedel, hvor han nu har meget en rolle, som sekser har meget en rolle, at han skal ligge og fordele og have bolden rigtig meget i det opbygningsspil, så prøve at få ham lidt mere involveret i den sidste del. And Jakob, we want to see that you see the clips. Yeah. And you are very important. Yeah, you appreciate the 8-10 position, but also the 6-8 mm-hmm. position. If you see the clips, what will you do the next time different? Mm-hmm. We're going to press and stop. Just look around. And which players you have influence over here? Escobar. Yeah. And also John. Yes. Yeah. Yeah. And maybe the defender behind me. This guy? Ja, ikke så meget. Det er mange, mange videoklip for mig, for at se, det er noget meget andet at spille 8'er end 6'er. Så når man er vant til at spille en anden position, så skal man ligesom lægge noget ind i det og forberede sig på, hvordan man skal gøre. Nu når jeg skal presse meget mere, end når man spiller 6'er, og jeg har ligesom mere offensiv rolle i holdet end defensiv. Så ja, mange clips og meget at sidde og snakke med trænerne. Vi har et meget godt fællesskab. Menno snakker meget om, vi er en family. Og jeg synes, det er virkelig godt. Man kan altid komme til trænerne, skrive over dem med beskeder. Skriver tit, hvis der er noget, man føler, man har brug for at få sagt. Så det er egentlig virkelig, virkelig godt fællesskab, vi har med trænerne. What is Esco? Is he on time or is he too late? Too late. Probably. How can you help him over here? Join the press or maybe... If I was, opmærksom, altså før de lavede afleveringen, ligesom kunne sige til ham, yeah. Han skulle træde længere op i banen. Ja, so prepare better, so before the pass is going, then maybe go high. Og det er okay for os, hvis det handler om, at de andre ikke skal score, mm. fordi det er stadig en dårlig position for dem, mm. men det er ikke så godt for os i forhold til Europa, og jeg viser den i starten med scoren. Ja. Så det vi arbejder med i dag til træning, det du skal være skarp på i morgen og lørdag, det er, når vi går i det pres der som 8'er, det er at komme udefra. Mm. Sådan at ham der, hvis han vælger den pasning og ikke orienterer sig, så stjæler den. Ja. Men ellers så handler det om at presse ham ind, fordi du har dig, som så bliver Daniel, og du har Gustav, og du har Esko mm-hmm. til at komme på. Ja. Så presse dem ind der. Og der, det var altså noget, der var, de havde svært ved i morges, som du skal være meget skarp på. So that is your next step for in the, on the pitch. Be more the boss. Så vores hovedfokus i den her kamp var presfælder. Vi har arbejdet på, hvor vi skal erobre bolden hen, fordi vi kan se, at vi erobrer bolden ofte på siderne og ofte på egen banehalvdel, og vi er egentlig interesseret i at erobre bolden midt på banen, højt oppe, altså centralt højt. Så vi har arbejdet lidt på, hvordan det kunne lade sig gøre, og prøvet at sætte nogle presfælder op, som kunne sørge for, at vi erobrer den de rigtige steder. Jeg synes, det var en god kamp. Vi præsterede godt. Som mig personligt synes jeg, spillede ret godt. Havde nogle gode afleveringer op i banen, og kom selvfølgelig meget mere med offensivt, og fik skabt nogle chancer, som vi scorede på, synes jeg. Nogle af dem i hvert fald. Jeg snakkede også lidt med Menno. Og han synes, at spillet rigtig godt. Jeg har nogle gode tekniske færdigheder, og jeg ligesom ved, hvornår jeg skal slippe bolden, og er god til at finde rum og komme med frem i banen. Generelt så spillede vi en rigtig flot kamp med bolden. Og både Daniel på 6'eren og Jakob på 8'eren var en stor del af det. Vi oplevede stadigvæk, altså vi har fundet nogle eksempler på, at vi stadigvæk har udfordringer med, at vi ikke bliver længe nok i midten. Vi har det samme her, hvor vi spiller for tidligt dybt, så vi får faktisk bolden rigtig fint ind her på Jakob. Og så her kunne vi godt tænke os, at Gustav træder op og bliver spillet her, eller at John vender sig, og Esko bliver med at løbe, og så kan vi spille med John, eller at Esko træder ind, og løbet kommer der. Men at vi har 2-3 pasninger her, som gør de her 4 i tvivl. For den her bold, som Jakob spiller nu, den er for nem for ham at forsvare. Det er bare det første løb, og den bold der. Ja, men det er egentlig bare det handler om. Altså, vi vil gerne have bolden der nu. Vi vil gerne have, at Gustav bevæger sig op, eller at Esko bevæger sig ned, eller at John, eller det kan næsten være hvem som helst. Bare vi kan blive herinde. Vi godt tænker os at lokke de her spillere en lille smule mere, og gøre det en lille smule sværere for dem at forsvare.
og det bliver for nemt at forsvare den første bold der. But now also, if we get the ball from here, where we must go to play? Where can you become dangerous? Ahmed, you must be forward. Must be forward, okay. Is this a good ball? Forward? Yes. Yes? Okay. You, Jakob, you're not agreed? No, in the middle of the dish. Jackpot. Almost jackpot, the second place, jackpot. More to the middle. We must create more, keep the ball more in the middle so we can not create more chances. Yeah, can you show? Yes. I do, I can, a sample for you. We play it out, we play the ball to Gusto. Yeah? This happened, this happened, this happened. Where must this ball go? Number 7 needs to step up. Jackpot. Svært, fordi sådan naturligt får man lyst til, vi spiller derind, og der kommer pres om, og der kommer mange spillere, og så får man naturligt, vil man have lyst til at spille på siden, hvor der er plads og mere ro, men vi skal virkelig arbejde med, at de tør blive derinde, og for de har evnerne til det. Training today. First part is recovery training with mats. After that, it's an activation plus a little bit an estafette game. Then we go to small position games, yeah, where a lot of VDVs in sit. With goalies, just after 30 minutes, join the goalies. Jeg tror ikke rigtig, vi har fået at vide første træning, da vi kom op som U17-spillere. Så stod lige pludselig to nye trænere, og det var ligesom meget sådan, og lige pludselig have nogen, man slet ikke kendte, og skulle starte en ny sæson med. Men så, altså, jeg fandt i hvert fald hurtigt ud af, at han var meget skør, meget åben mand, som siger alle mulige mærkelige ting. Virkelig har en god personlighed, meget sjov og åben, og han, igen det, men nævner meget family. Altså, vi snakker alle sammen godt med ham. Men han er meget, han er lidt anderledes træner, synes jeg. Der er meget, vi har meget sjov med i træningen. Altså, vi griner meget og sådan noget samtidig med. Vi er virkelig for arbejdet og fokuseret. That's a good goal. Yes, man! There we go. Huh? That's a good pressing goal. Yes, man. That's a good start. Yeah. Behind! An easy pelle. Bring it to your right feet. Play together, play together, play a move. Not any. I prefer more to a little bit more prep than go out, yeah. Because they are so long in the bus. They must change quick, then the meeting, and I want to go out 5 minutes before. Der er bare meget rejsetid som fodboldspiller, og de også får øvet sig lidt i at komme ud på nogle af de der lidt længere ture, og så sidde 6 timer i en bus, og så skulle ud og præstere, og så sidde 6 timer hjem. Få restitueret ordentligt dagen efter, og så være klar på banen i dag. Det var en rigtig, rigtig hård dag. Rigtig lang bustur. Det var rimelig svært at komme og så spille. Jeg synes, vi leverede rimelig godt. Det var lidt svært. Jeg hedder Jonas Ejikum. Jeg er 16 år gammel og angriber for Brøndby 17. Altså, fodbolden den fylder meget for mig. Jeg har arbejdet hårdt i hvert fald her i den her preseason. Jeg er i gang med at lave nogle mål og blive med at arbejde hårdt. We talked in the bus before the game. We had some topics, of some highlights from the beginning of the first 6 months, but must be better. I prefer more that he gonna play 60, Victor gonna play 60, and because maybe he must start next week. Yeah, but also maybe he must, or maybe he must. Yeah. That's the position I think is. Yeah. I think if you play a good game on this position today, then you can start. Yeah, yeah. We want to see the intensity. How we want to play in the league. We want to see how we're going to press. We want to see if they use to keep the ball longer in the middle. What we talk also a lot in the preseason from keep the ball longer in the middle. From there, create more chances. And of course, we want to see that there is a family, there's a real connection on the pitch. They fight for every meter and show themselves. I'm ready for the first league match. Talk about football. If you play high, yeah, then it's easy for him to press. If you play low, the distance is very back, and I expect the midfielder goes out. Yeah. Den her kamp handlede også rigtig meget for os om at få nogle af de spillere, som har spillet meget U17, som er nogle af de bærende profiler på U17, og som også var det i efteråret, få dem til at træde karakter og få dem til at tage ansvar og få dem til at løse det. And what is for you taking responsibility in the pitch? Talking. Let's make a connection and talk. Yeah. What's for your responsibility? Also talking and working hard. Working hard. Yeah. Jeg skal hjælpe holdet meget.
hele tiden være levende i spillet. Prøve at hjælpe dem så godt som muligt med at hele tiden dirigere dem, hvad de skal gøre. Om de kunne spille mig dybt eller komme ned og få den. Bare hele tiden blive med at hjælpe dem. Så. How easy, guys. John. Tænk over, hvordan du lige kan hjælpe her nu. Der er lige brug for det, ikke? Der er brug for dig, jo. It's two guys. That's f***ing amazing, Umbik. What a f***ing great goal. Umbik, what a f***ing great play from Umbik. Philip, hi, Vicky. Take him with you. Make space for Daniel. Yes. Yes, look, now you also come free. Now you can come between. Pelle, nog one time back to Dasmus. Responsibility can be a leader on the pitch in communication, but it can also be a leader on the pitch to, if you see that someone is in problem, of take more responsibility, to get the balls more, to create more with the ball. That's what we talk with responsibility. It's not just communication. Det var lidt det her vi talte om til træning. Men jeg vil bare jeg hører 100% med på hvorfor du bliver irriteret. 100%. Jeg bliver også irriteret. Lige nu er vi lidt i problemer i spillet, så vi har brug for nogle af dem som er de bedste spillere på vores hold til ligesom at hjælpe. Så jeg er ikke efter. Du har ikke gjort noget forkert. Nu er jeg opgaven for dig at se om du kan hjælpe holdet, finde løsninger, snakke med dem, hjælpe de unge gutter, ikke? Okay. Det er jo den der altså lederrolle i forhold til, at de skal vide, hvad det er, vi gør på U17. De skal vide, hvordan vi håndterer de forskellige ting. De skal have styr på de taktiske ting. De skal have styr på de her mentale ting, jeg talte om i starten. Og så er det vigtigt for mig, at når vi så kræver, at eksempelvis John skal være en leder, at forstå, at de ikke er ens. Det vil sige, at jeg kommer aldrig til at forlange, at John han dirigerer og råber og snakker helt vildt, fordi det er ikke den type, han er, og det er helt okay. Men så snakker vi med John om, så er nogle andre ting. Så skal han gå forrest på de her mentale ting. Så skal han være den, der backtracker mest. Han skal være den, der sprinter mest. Han skal være den, der viser med sin krop mest, hvad det er, vi gerne vil have på U17. Og for mig er det også at være en leder. Jeg føler, at de har meget tro på mig, og er en af de store spillere. Rigtig vigtigt for holdet i hvert fald, med min far og min dybe løb. Og så føler jeg også bare lige nu, at vi spiller med sådan et ungt hold, at det hele tiden hjælper dem, hvis de laver en fejl, og så bare videre stå for. Være sure på dem, og så de også hele tiden kan få ro og blive bedre til at arbejde på tingene. Så ja, nu prøver jeg at arbejde rimelig varmt med lige nu. Good. A little bit easy, then it's good. Good ball, Pelle. So good. This is so good. This is such a f***ing good attack. Please score. Oh, yes! What a play, eh? That was f***ing good. Ball goes out here, like we are outnumbered. Instead of they run towards the ball, we need to get them in here. And then get the 8. So they cover inside the post and accept that, okay, but he has it on the on the side. Yeah. And then once he goes inside, then you go, but you stay in here. Back in. Yes. Okay, I'm going to start with the how to defend the box, what Espen talked about. Yeah. And then the short thing about the press, and then you're going to talk about the build-up for the rest of the time, right? Yes, and I hope there's coffee. Me too. For me, is if you score 3 times with fast play to the middle, it was 3 great goals, really 3 great. One is the good press, yeah. The second is the good play to the middle, yeah. And the third one is a beauty, yeah. But I see players, yeah. We want to play to the middle. It's a big compliment. I want to see fast. We want to see fast play. We try it, but if you play like that, then you must be ready. And what is ready on the pitch is know the area around you. It's know your body position. If Daniel gets the ball, I come my to the ball or stand open, stand one step back that I can on my outside leg and I can play forward. That's ready on the pitch. Kom os holde fortsæt. Vi bliver ved med at gøre de rigtige ting her. Kom. Backtracking! Hey, Brimby! Don't watch to the lines, man! There are 5 from Brimby Portugal over there, and no one from Brimby! That's responsibility! Yes, let's go! The balance Saturday, I was not happy with. It was 5 individual mistakes, and that's not good. But it was more in
and read the game, how you make the mistakes, where are you on the pitch. And that was for the first time I had in my Brumby time, that it was a little bit surprised in, what's this? So that was I'm not happy. And of course, we have some, we can make some excuses from, it's a whole new last line. But in the end, I'm very happy with the preseason where my players have played in which on which level. So good. Ready for Saturday. Det var en rigtig hård preseason. Jeg synes, vi har spillet rigtig godt. Haft nogle gode kampe. Spillet rigtig godt sammen som et hold. Jeg tror, det nok skal blive en rigtig god sæson for os. Det har været en lang tur med bus frem og tilbage. Så i dag er egentlig bare at få gang i kroppen og ja, få dem til at være aktive, uden at lave det helt store, men stadig have en følelse af, at forhåbentlig er kroppen ikke så øm, som de har oplevet under busturen på vej hjem. Jamen, jeg hedder Kevin Kubermann og er 25 år, og så er jeg ledende fys for akademiet. Jeg kan mærke, at for trænerne også, nu handler det om at have spillerne klar, hvor man kan sige under preseason, fint nok, der kunne vi måske godt lige altså, være lidt mere på den sikre side, eller hvad man siger, have dem klar til sæsonen. Og jeg synes også godt, man kan mærke på drengene, at der er lidt flere, der tager fat i mig, end der var i preseason. Fordi de godt ved, okay, hey, det er nu, det begynder. To dage efter kamp er det altid en restitutionstræning. Vi arbejder lidt med at prøve at undgå, at det bliver bare en restitutionstræning. Altså fordi så kan man godt få fornemmelsen af, at jeg har spildt et træningspas, altså så kunne de have løbet en tur derhjemme. Så for os er det noget med at prøve at se, om vi kan få noget fodbold, noget læring ind i en træning, hvor at vores fysiske trænere hele tiden står og siger, pas nu på dem, pas nu på dem. Og det er svært, fordi det er hele tiden det der, den der balance. Okay, alle for samlen, and ballen samlen. Det var især vigtigt for os i dag, at det var sjovt, at der skulle være noget humør på, især i den første del omkring opvarmningen. Bennett lavede en rigtig fin opvarmning med en masse fede, sjove øvelser, med en masse smil, og det er vigtigt også, at vi har tabt. Der var en rigtig hård dag i dag, altså jeg kunne godt mærke ude på banen, at det stadig ikke lige ligger i benene med den bustur, og skulle køre så langt, og så komme til træning igen i dag. Og så, ja, nu når vi også er på ferie, og så stod så tydeligt op. Jeg kan godt mærke, at det var lidt hårdt, men ja, det skal bare ikke hjem. Og så gik vi over og havde to. Det første et possession-spil, og så et spil til mål. Always prepare your feet work. Yeah, always prepare your first touch and your passing skill. Spiller lørdag, starter turneringen. Vi skal ikke bruge en hel masse energi på, at I er en lille smule ømme, en lille smule træt, en lille smule... Altså preseason, der ved vi, at de bliver overstimuleret på en eller anden måde, så der er rigtig meget med den daglige dialog med spillerne, og vi har de her Huber-skemaer, som vi bruger, som vi kigger på. Det er jo primært Bennett, der står for monitorering, altså kigger på dataen og holder øje med det. Og så har vi vores ugentlige møder, hvor vi gennemgår alle spillere stort set. Jeg har ansvaret for de skader, der fortæller om, hvad det ugentlige mål i forhold til data. Udarbejder det sammen med Bennett. To runder tilbage, og så har jeg et helt døgn, inden vi skal træne igen. Reager. Godt, Sandra! Yes, Sandra! Yes, Sandra! Se det her, man! Bravo! Jeg tror, at nogle af spillerne er trætte af preseason, fordi det er jo bare en opstartsperiode, fordi de godt ved, hvad der venter lige her om hjørnet. Ikke? Altid glad for at spille ligakampe, og også vente på det i lang tid. Så det er rart, at vi skal til Midtjylland her på lørdag. So we can get 3 points with them. They work hard. New groups, new teams, new players on the pitch. Showtime. And that's, I like it. It's a special day. Noget jeg har set frem til i lang tid. Glæder mig til i utrolig lang tid, så ja, det er specielt for mig. Jamen, det er jo altid en stor begivenhed. Jeg tror ikke, det bliver meget større for de her drenge, end det her med at skulle ind og prøve at skrive under på sin første kontrakt. Det kan ikke blive en bedre fødselsdag, jo. Det er jo en stor fødselsdag i sig selv, så det er perfekt. Jeg synes, Brøndby de har de bedste muligheder for mig. Jeg synes, det var dem, der lagde den bedste plan for mig. Det var dem, der sådan mest ville mig.
både fodboldmæssigt, men også personligt. Så jeg synes bare, at Brøndby, det var valget, og det var det, jeg skulle spille. Altså nu kan jeg huske, at jeg var i HIK for mange år siden, og allerede der hørte jeg navnet Jakob Ambæk, fordi der rendte en lille dreng rundt ude på Amager og lavede rigtig mange mål. Så jeg tror altid, han har været en eftertragtet herre. Sådan er det med nogen, der laver mange mål og også har den karakter, han har. Så det tror jeg også, han hviler meget godt i, faktisk. At han, ja, at der altid har været lidt interesse omkring ham. Det er en fed dag i dag. Ja, det er. Det er virkelig fedt. Vi har set frem til det længe. Og så kommer dagen, og så står vi her alle sammen. Og er den første dag i rejsen, den rejse, vi skal ud på nu. Det er jo ikke slut på nogen måde overhovedet, det her. Det er begyndelsen. Så det bliver fedt. Mm. Det bliver rigtig fedt. Og målet er, at du skal ende herinde. Så må vi se, hvornår. Ja. Altså, det kræver hårdt arbejde. Det kræver dedikation. Det kræver masser af opbakning. Både fra agenturet, agency, men ikke mindst fra mor og far. Så, men det har der også været hidtil, jo. Så nu får vi en flot aflevering i form af, at du kommer ind på den måde og bliver en del af klubben, også eller officielt på kontrakt. Og nu skal vi så en vej sammen, og det er altså at lande hernede, når tiden er moden og rigtig, og spille for Brøndbys bedste hold. Yes. Det er planen. Ja. Så vi glæder os enormt meget, og det har været en rigtig fed proces i øvrigt. Og bare at sige, at tusind tak til alle her omkring, fordi vi alle sammen bidrager. Og at vi står her nu, det er primært på grund af dig, men det er også på grund af jer omkring. Så det har det været en god rejse herfra, fremadrettet. Der ligger jo en del møder på forkant af det her, både med familien og med Jakob. Og som leder op til det her, så i dag er det jo ikke at skulle minutiøst gennemgå alle tingene, fordi det har vi gjort på forkant. Men alligevel ridser man jo rammerne op. For mig og for os er det også vigtigt, at personen bag. Og jeg hører meget fra vores trænere hernede, at de kan se dig ild i øjnene for dig. Det er der hver dag, du kommer. Men også godt humør. Jeg tror bare, vi er pisse stolte, Jacob, af for det første at få lov til at arbejde sammen med en dygtig spiller. Og der omkring jer som familie. Jeg synes, det er gået godt indtil videre. Ja, og vi er klar på bare at knokle for dig de næste forhåbentlig mange år. For os har det også været ekstremt vigtigt, at det hele har ligesom fra day one spillet med dig og klubben. Og ikke mindst har Jacob bare været glad og tilfreds hver gang, han er kommet ind på træning. Og det er jo det, vi sætter pris på. Perfekt. Skal vi slå os ned? Ja. Nice. Det var sådan her. Skal vi ikke op og stå her? Jeg har altid drømt om det, at spille på stadion og få en masse mennesker, der var helt lille, så det tror jeg egentlig bare det. Og egentlig bare blive bedre for hver dag, der går. And if I see right now, I see a group who's ready. And when the whistle starts, it's showtime, guys. And it's Brøndby time. Rammer torsdag, så begynder vi at kigge fremad mod weekends kamp. Denne uge er det jo lidt specielt, fordi det er første kamp. The league starts again. You feel the competition is on. You must be fit. You must be ready. Jeg glæder mig utrolig meget. Og så har vi også stadig en titel, der skal kæmpes om. Det giver enormt meget energi at skulle spille kampe om point. Vi kommer til at stille med det hold, som vi tror på kan slå Midtjylland. Okay. I have three clips for their press. So with their tendencies, and then I have three clips on how we solved it last time we played a similar structure. We talked about the nine drops on the six, and then they end up with the two strikers pushing. Mm. And a lot of the times you can play in the forward, one of them will end up dropping, leaving some space to play on the back side of them. And as soon as they play out, it's the eights that go, and the back line begins to drop a lot. So the eights press on fullback? Yeah, and this leaves a lot of room for the half spaces and side spaces for easy access on the sides. Yeah, I always talk about my own style of play, and of course we want to have some details
what the other team does with the ball, without the ball, or in the transition. But it's not that we're gonna want to defend there, but how we can win in our style of play against their style of play. Yes, and again, it's good I'm back. Så det vi gør i dag er, at vi har trænet taktisk frem mod kampen, 11 mod 11. Help him! Yeah, and help! Make the triangle! I dag har vi kigget meget på presset. Tick, tick! Yes! Go, Lucas! Go, Lucas! Go, Lucas! I presset, der arbejder vi stadigvæk, det har vi sådan gjort i en stor del af preseason, på vores presfælder, og på at erobre bolden, som jeg har været lidt inde på førhen, inde i midten. Så arbejder vi med at få vores midtbanekæde tættere på vores angribere. Vi oplever egentlig, at vores midtbanekæde hænger mere sammen med forsvaret, og angriberne presser for sig selv. Vi kunne godt tænke os, at angreb og midtbane hænger mere sammen, og at det så er vores bagkædes ansvar at få skubbet tættere på. Vi plejer altid at, i hvert fald med Menno og Kynte ved roret, sådan at have det lidt hårdt, lidt hårdere end vi plejer for eksempel. Hvor vi har haft meget fokus på mere at få os tilbage i form, end egentlig at spille så meget i starten. Jeg har personligt selv haft fokus på også at komme lidt mere i bedre form, og kunne spille 90 minutter på 100%, i stedet for for eksempel at spille på 80%. Og så også selv spille en lidt anden plads, måske lidt længere tilbage. Så det skal jeg arbejde lidt med. John gonna play on 10. You gonna play on the left 8. But also the national team coach. He was here last Monday with the training. And they play with 1-6 and 2-8. And also to prepare you on this position. Mest af alt det med ansvar, det er meget sådan verbalt og kommunikation og sådan nogle ting. Men man kommer automatisk lidt mere på bolden, når man spiller lidt længere nede, fordi at der skal lidt mere til, før at man som sagt kommer op på den sidste tredjedel. It's not always communication responsibility, but right now he's also responsible for be the extra man in the build-up. Yes, Lucas. Men der er også noget i forhold til at få rykket på Esko, altså på hans individuelle, hvad han kan og hvad han skal kunne, når vi skal have ham ind i Superligaen. The 8 position is farther. He must a little bit more help the build-up, but also come to the box. And that run to the box, that's very good for his improvement. Esko with his skills, it doesn't matter if he plays on anything. He, at 8 of 10, he always have a good feeling for finding a position to play with him. Just that's some quality of him. Presset, vi forsøger at lave, er stadigvæk at få dem til at spille herind. Det vil sige Esko på ydersiden, Dani på ydersiden, Wissmann højt. Kort. Nu kom. Yes, mate. And I think that is the key tomorrow. Make the 9 go and then pass to Jack. Yeah. I think this could be a good clip to show them. Because one, we can see where the spaces are. And two, we can see once you quickly get them out of their position, the 9 leaves the 6, you have the space. Now they have gym and we prepare the clips, what we're going to tell them after the game. How we can press them in our style of play and how we can win the ball, or attack the ball somewhere to score after in the switch. Og så gik vi ind i omklædningen og så klip på presset. Snakkede lidt med drengene om, hvor det fungerede, hvor det ikke fungerede, hvad deres fornemmelse var med det, om der var nogle ting, vi skal justere. Og så vi lidt klip på, hvor vi så, at der kunne ligge nogle udfordringer, men også hvor det så godt ud. The ball is with the fullback. Yeah, this is the right striker. The striker goes up. Who's become free right now? This your game, Jacob, tomorrow is very important. Is the ball rolling to the side? Erem, you're important to support the fullback. To get the ball back to play Jakob free. Og der viser vi så drengene Midtjylland, hvad vi har set de gør. Vigtigt, at du kommer ned igen, Adam, hvis du er gået op, som vi snakker om, som sekser. At hvis du spiller Larsen, så er det vigtigt, at du skynder dig ned, sådan så vi får nieren til at gå på dig, så vi kan spille Wissmann. Jeg ser lige nu vores trup ikke sådan, at der er lang niveauforskel. Jeg ser det som, at dem, der måske ikke bliver udtaget eller sidder på bænken, sagtens kunne starte inden. Så det handler meget om at vise sig frem og have en god træningsuge, så kan alting nærmest ske. You can do a prep, and then we go outside. 10:30 training. For det første så alle klar. Det var altid meget sjovt. Alle spillere stod derude i dag. John and Esko. Where's Esko? Looking forward to get the pressure on in the body, the pressure on the players, and they're also ready. Yes, play! You're out, up! Play!
os er det en topkamp. En af de sjoveste kampe og en af de sværeste kampe ude i Herning. Det bliver en af de sværeste kampe, vi skal spille. If you also see the results of Michelin, they can win with 10-0, but they can also lose with 5-1. If we reach our normal level, I think they are a very good opponent for us to play against us and that we can shine on the pitch against them. We must let them low when they know what we see in the clips. When white Esco, if he's white, then he binds the two, make the plus, and from here we must find the middle round. Ja. Altså hvis vores pres ikke lige sidder der, så forventer vi et hold, der spiller sig ud. Hvis vores opbygningsspil er skidt, så forventer vi et hold, der presser og tager bolden og scorer. Forventer vi skal være på top, hvis vi skal slå dem. You know what I tell the guys over here? I've missed this. I've missed this feeling. Of course, we are. How many weeks we are on the way, Adama? 6 weeks? And the first week, you know, John? Oh, what was you mad, eh? Because we must run in the woods in the rain, you know? My shoes are so dirty. It's the first game again. And maybe you have some feeling in your stomach, because it's new again for the points. If you're a little bit nervous in the beginning, start simple. And how are we going to win today, Noah from Midtjylland? What's important? Which skills? Aggressive is one. More. Intensity. More. Lucas. Fast play. More. Where, Alfred, where we can beat them, really? Impressing is one. In deep runs behind them. If we bring these skills today on the pitch and we make a connection as a team, and definitely we're going to win this game today. Lucas, I give you a responsibility. Talk to the guys now, right now, that we are feeling okay, we are ready and we're going to win this game. It's an honor and you. Come on. Boys, vi skal ind og være klar for start her. Smadre igennem. Første kamp i, halvår. Så vi skal ind og vise, vi skal have de 3 point med hjem. Være klar for første fløj. Kom bare her. Ready guys, come to good up! Yeah, go come. It is three in the back. Go come, Josh. Okay. Come by. Behind Lucas, go behind it more! Alfred! Listen, Mano. Yeah? So, if you bring John up, it doesn't matter if you have the advantage in the middle. We bring John out. We bring John out. I'm in the middle. Alfred out, and then we bring Lucas out and Valdemar out. Saya! They make the trap on Jakob. Play one bigger. Valdemar, go, Valdemar! Oh, Irem! Come to the inside. Videre, boys, videre! This is good, Noah. Create the space. Come here and push up on the ball. On the ball, Irem! On the ball! Irem! Okay, now easy. Now the breakup is other side. Yeah, breakthrough exactly. Is other side. Spillvinning. Breakthrough is other side. Valdemar goes! Don't pass it to them, Jakob. Oh my god, man. Jakob, rest in og højre. Saya to the right. Saya to the right. Push up on the 9, Saya. This is a 3-0. We don't press? So what they do with the 3 strikers, they keep it high, every transition, they're gonna kick. And that's now personality. And that's personality. Doesn't matter if they play with 3 or with 4 strikers. We always are we ready. Oh, Valdemar goes up. I take more to the left. Come here, to the left. Yeah, Jakob, right. Okay, transition. We have him again. But no, we are this, and then we react, and then we go mad.
is John over there, is Esco over there, and we have here the midfielders. True? Okay. It's the same on this side. I'm back. Make a run. What he's going to do? Follow, breakthrough. Who can come over there? Wallema can come. Boom. Okay? Hey, guys, come on. Come on, Mark. Yes. Ow! Up. Play a move. Play a move, Nicolas. Come. Good, Wallema. Press, push forward. Come back. Help, come. Hey. Come back. Again, boys. Fast set. Yes. Get back. Still, dude. Yes. Are you kidding me? I chase Saya. Yeah. Watch to the middle, Adam. Watch out in the middle, Adam. Okay, guys, really, really, really good start of the second half. I think in 50 minutes we create 3, 4, 5 close to the box chances. In the end, yeah, it was too sloppy. Learn from this, guys. You only see what mentality, yeah, and intensity does with games. And that must be basis, because that's also the work attitude from Brøndby. Yes? Come on, go inside. Okay, boys. But with every game, every win, but also lose, first you must watch to yourself in the mirror. Den første analyse er, at det var skidt, som vi også synes, da vi spillede. I was also, and Kunde also, so fair, okay, that was our mistake. I think also you can sometimes give yourself a little bit more, from, okay, this is also a mistake from us as coaches. To give them also the freedom to talk. Oh, if the coach can make a mistake, yeah, then I can also make a mistake, because it's the football world is a little bit a macho world. You must always camouflage your mistake, they think, but I think you can always be honest. Men omvendt synes jeg ikke, at der er noget der retfærdiggjorde, at vi skulle have været med i den kamp. Altså jeg synes ikke, at hvis vi sådan går kamp igennem, også når vi kigger nu på chancer og på store chancer og på spillet, altså det er helt fortjent, at vi taber, og det er også helt fortjent, at vi taber med altså 4 mål. Det er uundgåeligt, at også for drengene, at det er sådan en revanchekamp, og det kommer til at fylde meget, at okay, du skal møde Midtjylland igen, og vi, selvfølgelig vil vi gerne vise, at det der, det var en ener. Against Midtjylland, last week, we lose the game, because the intensity was not good, the aggressivity was not good, everything was not good enough. Of course, we want to win. We always have on Thursday morning the meeting with Kalimir, the analyst, and Espen, the goalkeeper coach, Kunde and me. Talk about the things from the opponent, of how we want to play against the opponent. Okay, squad, Saturday. Yes. For me, and Kunde, I think for you also, we talked yesterday about it. First 11 is this, Wallema, of no one to go, Wallema, Saya, Philip, Lucas. We make sure that we always have an overload when the ball is played out wide, so we push on the pressing trigger. You can see the space between the left back and the center back, how far out they come. And then we bring that back on the training and the pitch. Come to here, press to here, press to here. Come on back, yes I'm back. Up. We have plus one blue. Up, press and everything, come. Make it the family, make connection. In the family, right now the strikers need you guys. Right now the strikers need the family behind him. Okay guys, we go inside. Yeah, we're gonna show you some clips about the press for Saturday. De spiller derude, det vil vi gerne have, fordi at ham her, han står lavt. Ham her lige om lidt kommer på. Vi har en modsat 9'er, der går ind. Vi har en 6'er, der med over. Vi har en 6'er, der på vej. Vi har en 10'er, der på vej. Vi spillede en dårlig kamp. Nu spiller vi en god på lørdag. Og så er det fint igen. Come on, guys. Come on, guys.
Good ball, Adam. Play quick line behind. Okay, middle. But 45 minutes, give everything, guys. Give everything what you have, yeah? And win this game. Okay, guys, come on, good second half. Come on, hey! Are you kidding me? Fucking hell, it's just running with the man. They were really, really disappointed with the loss. They were really also disappointed that they create a lot of chances but don't score the goals. 2-1-nederlaget var nok i virkeligheden det, der gjorde mest ondt, fordi vi synes, vi leverede en god præstation. Vi synes, de ting, vi havde talt med drengene om, de ting, vi havde fået arbejdet på, egentlig virkede. I told the guys also after game, I was proud if you play a 5-1 lose in the first match with a really bad performance, also mentality on the pitch, then you want to see a revenge feeling in the group. And I saw really a revenge feeling. They fight for every meter, they fight while fighting on the pitch. Mentally, with the guys, we are already busy with the game on Wednesday. So there was a short post-match about that game, short thinking about the last game, Midtjylland, and it was already head up till the derby day on Wednesday. What's your first feeling about this game, Peter? Okay. Det betyder meget for hele klubben i et eller andet sted. Jeg tror også, det betyder meget for dem derinde i København. Og drengene er åbenlyst mere præget af det. Vi møder faktisk rimelig tidligt, og så har Manu lige været ude og kigge på banen, og den er så helt hvid. Og der er nogle udfordringer i forhold til nogle regler, som gør, at den ikke må blive ryddet. Men i hvert fald var der ikke nogen bane at spille på, for den var helt dækket af sne. Og vi prøvede alt, hvad vi kunne at få sneen væk, men det kunne ikke lade sig gøre, så det blev sådan en kamp mod tiden i forhold til, at solen skulle nå at clear banen. Og vi ville rigtig gerne spille på bane 2. Altså for os er det er en fed bane at spille på. Der var mange mennesker. Det er en god følelse. Vi har det godt på den bane. Så det var mega vigtigt for os, at vi kunne spille der. Det var vi glade for. Vi var rigtig glade, da dommerne sagde okay, og FCK sagde okay. Så. 4 minutes. Okay. Maybe some players I think right now I'm crazy. But I give you 4 minutes now to grab into yourself. When I was a player, maybe I was crazy, but sometimes I visualize, you know, moments in the game, what's gonna happen. Think about that moment. Right now, go in your head through the press. They're gonna build up like this. Nilas from the inside, we press, Lucas ready, we get the ball over there. We are Brøndby, we play at home, but odd pitch do what we want, and we're gonna kill Copenhagen. Is it agreed? So it's a good game, guys. Come on, kill them. Yes, come on. You're offside, guy. Vi får egentlig fornemmelsen af lige fra start af, sådan, okay, det her det kan blive det bliver en lige kamp af min følelse. Oh my god, that's the fucking first play. Kom, Nilas. Sharper. Sharper, Nilas. Kom, Nilas. Kom, Nilas. Kom, kom, kom. Kom, Nilas. Kom. Kom. Kom, boys. Fucking hell, I thought. Boom, so they foran, and we turn it shit. We start very good, and they come once to the goal, they shoot 3 times, we block here 2 times very good, and then a ball from the reflex, it's a goal, and I think... Men så går der faktisk altså ret kort tid efter målet, så begynder vi at sidde med fornemmelsen af, at vi kan spille dem ned, og vi kan presse dem. Go, Nilas, go, go! Går vi bagud 1-0, men jeg synes jo faktisk, vi var dominerende i presset med bolden. Og så kommer vi tættere og tættere på pausen, og det bliver mere og mere sådan, vi har virkelig brug for at score inden pausen. Yes, go, man, go, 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 2-1, up!
Hey, kom boys, fremragende her! Fremragende spil, boys! Så det der mål, vi scorer, Niklas scorer lige før pausen, det synes jeg er afgørende for, at, for følelsen. Fordi den følelse, vi går til pause med, er, den her kamp vinder vi. Right now we play Grossman, guys. They are doing this. But we keep them at this moment nog in life, because we don't score. They are mentally not prepared to lose the game. Just be ready after 2-1, and after 2-1, the second chance must be 3-1. Focus on that goal, make the goals. Bring yourself back in the game, and we go. Agreed? Come on guys. Yeah, to the middle, yes, like that. The guys were so ready to, if we don't have the ball, to win the ball back, but if we win the ball, to create a plus everywhere where we was with the ball, with runnings, with depth runs, with dribblings, with a fast combination to go to the goal. Come John! Come John! Go John! Go John! Yeah! Johnny boy! If you play Brumby at home, that must be in hell for every opponent to come over here. Yes, man! This victory it means a lot for everyone and definitely for the players. Hey, strong game, man. God, yeah, man. Now it's time to celebrated in the dressing room with Faxi Kundi. Hey boys, det var ikke 4-1 mod Lyngby eller Sønderjyske, det var 4-1 mod fucking FCK, ikke? Nu skal vi videre, man vil fejre det. Kæmpe, vi kommer tilbage efter to kampe, vi har tabt. Og kæft, hvor er det fucking fedt, mand, ikke? Vær nu glad, mand. Tillykke med det. Godt, boys. Kom nu op, mand! Vi kunne give Pelle på 15 debut. Det var fedt. Det var fedt for ham, det var fedt for os. Derby 4-1, man. Okay, before we start to sing, I give the word to Pelle. His first minute. Pelle, yeah. Pelle, yeah. Pelle, yeah. Kom op på bordet. Det blev kraftigt godt og skønt. Yeah. Yeah. And we talk it's done. And we talk a lot of bullshit. Men det er klart, at jeg skal i bad inden hver gang. Normalt så vil jeg lige kunne slappe lidt af. Og skal jeg sige trimmes, ikke? Og håret, og altså det er jo. Ja. What are you gonna ask me? I don't know. Oh shit, they hear everything what I say. Yeah, I told them, is it allowed? Just sit down and just... Allowed to put some...